Så er vi her igen. I går lavede jeg en video mere i dag. Jeg havde troet faktisk ikke, jeg ville nå det i dag, men nu er vi her, og vi prøver. Vi skal igen lege med, med ham her. Ham legede vi med i går, med de fine speedbord. Og det gik bedre end forventet. Og I kunne lide det. Så nu tænker jeg, nu prøver vi at lave en test på deres titanium slagfast bord. Og som jeg sagde i går, så var jeg ikke sikker på, at jeg rigtig havde noget jern og metal, vi kunne bore i. Men jeg har da fundet et par småting. Jeg har et stykke 5 mm fladjern. Og så havde jeg sgu lige en makker, der havde et stykke H-bjælk til at lægge 10 mm. Så jeg tænker, at vi skal prøve at lege lidt med det her. Vi skal da prøve at bore lidt i det. Hvad skal vi bore med? Vi skal bore med maskinen. Men maskinen gør jo ikke alt arbejdet. Dem her. Dem er jeg rigtig, rigtig, rigtig spændt for at prøve. Fordi er de så gode, som folk de siger? Det finder vi jo vel lidt. Jeg har min skruetvinger her, fordi jeg tænker lige, at vi skal have det her holdt fast. Jeg har ikke nogen kørner, så jeg er nødt til lige at prøve at se, om ikke jeg kan få dem til at tage ved alligevel. Sikkerhed frem for alt. Så brillerne på. Og de af jer, der var opmærksomme på videoen i går, der havde vi jo et lille uheld midtvejs, med at min tang, der holdt træet, blev brugt fast i, den gik i stykker. Og da jeg dukker op i videoen igen, og har fundet de her frem, der har jeg lige pludselig også fået mig en sort plet på min jakke. Og den jakke her, den er jeg simpelthen så glad for, at jeg har fået fremskaffet. Jeg tror aldrig, jeg kan få fat i en igen. Og jeg kan godt være lidt forfængelig til tider, og nu vil jeg jo gerne have det hele til at rødt og lækkert ud, og så vil jeg jo også gerne være pæn og sådan rimelig renlig, når vi laver de her videoer. Så jeg var simpelthen så ked af det. Jeg kunne ikke forstå, hvor det kom fra. Jeg havde godt nok gået og malet i går. Hele det arrangement herovre, da vi startede videoerne, var det slet ikke, det var ikke sort. Det blev malet sort i går. Og i den forbindelse, der havde jeg haft lågerne til at ligge her på, da jeg malede dem. Og der var kommet den her lille sort maling streg her. Og det stykke træ her, det lå oven på ladet af min bil, da jeg var rundt og ledte efter de ting, så der var jeg kommet til at ligge mig ned over det. Jeg tror, jeg har fået det værste af det væk, men nu har vi bare et skjold på jakken her, og ja, hvis I kan leve med det, så kan jeg vel forhåbentlig også. Det var jeg ked af, men ved du hvad, det skal ikke stoppe os. Det skal ikke stoppe os i at lave en video i dag. Og vi har igen et 5 amperes batteri, som er fuldt opladt. Så jeg tænker, at vi starter med noget fladjern. Og får det spændt fast her, og så lige prøver at lave et par huller med et par forskellige størrelser bord. Og hvis det går efter planen, så prøver vi sgu også lige at gøre det i den her H-bjælk her. Men den kan vi lige første omgang stille lidt til side, så det hele ikke står og fylder. Så jeg tænker, at jeg starter med at få det her spændt fast, så vi kan se, hvad vi har med at gøre. Og ja, jeg må indrømme, I er spændte. Men så prøv at forestille, hvordan jeg har det, mens jeg står og laver det her. På om det her, det virker. Jeg har set en enkelt video på det. Og ja, der var jeg imponeret. Men om det gælder sig, lige sådan, jeg begynder at prøve selv, det ved jeg ikke. Det håber jeg da, det gør. Og jeg tænker, der er ikke nogen grund til, at vi prøver de helt små bord. Den kasse her, den går fra, det er skidesmart, man kan stille dem op også, så de er lidt nemmere at få fat i. Den går fra 2 mm til 10, og de springer altså en halv, så det hedder 2, 2,5, 3, så er der 2 3'er, så er der 3,5, 2 4'er, 4,5, 5, 5,5, 6, 6,5, 7, 7,5, 8, 8,5, 9, 9,5 og 10. Og jeg har sådan en idé om, jeg synes, vi skal starte med at prøve et 5 mm, hvis jeg kan få det op. Det kunne jeg. Så kan vi lige stille kassen herhen. Jeg ved ikke, om I kan se, men så lader vi den stå her. Så prøver vi. Det er, og vi kommer til at køre på speed 3. Det er første gang nogensinde, jeg skal prøve metalbord i en slagskruemaskine. Jeg har altid brugt metalbord i en almindelig boremaskine. Eller søjleboremaskine, for den sags skyld. Men de her, de er jo lavet til det. Og hvis det her, det virker efter hensigten, så skulle de slag, der jo være med til for det første at beskytte min håndled, som vi også snakkede om i går med de andre bord.
men de slag skulle også være med til, at bordene ikke bliver lige så varme. Men der er mange fordele, men dem snakker vi mere om, hvis vi får det her til at lykkes. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke har en kørner til at prikke nogle lille små bitte huller til at starte her i. Men lad os prøve dem. Og de hedder egentlig bare deres Milwaukee Shockwave Impact Duty Titanium Bord. Og jeg tror, jeg lukker den. Det var måske også åndssvagt. Jeg synes, det er næsten, vi skal have lov at se på den. Men nu har vi altså sat det 5 mm i. Og jeg synes, vi skal prøve at se, hvad der sker. Bare lige et enkelt lille hul et eller andet sted. Hvis jeg kan få lov. Skal vi prøve? Det synes jeg. Okay. Jamen det var 5 mm. Jeg synes, vi prøver at køre videre. Og det er jo sjovt, det der, man får altid lige lidt chok, når den begynder at tage ved i det der slag, fordi det er man jo ikke vant til med den her slags bord. Nu prøver vi en 7 mm. Og jeg laver bare lige sådan en tre huller i den her, tænker jeg. Og hvis det lykkes, så prøver vi lige at lege med håbhjælpen. Men nu prøver vi bare lige så stille her. Bum, og prøv lige at se. Jeg håber næsten, at jeg kan få jer til at se. Nu prøver jeg lige at se, at jeg kan komme lidt tættere på. Prøv lige at se. De spåner der. Det havde jeg godt fået at vide. Det ser jo fantastisk ud. Det er... Ja, til side med dem. Men det var altså 7 mm. Jeg har prøvet rigtig mange metalbord i mit liv. Lidt for mange måske. Og jeg synes simpelthen, at de har en tendens til at gå i stykker alt for hurtigt. De brænder varme, selvom jeg bruger olie. Ja, nu prøver vi lige. Hvor længe de holder, det ved jeg ikke. Men nu prøver vi sgu lige. Nu har vi lavet et 5. Vi har lavet et 7. Nu prøver vi lige at lave et 9. Og hvis det her 9 er det lykkes, så prøver vi håbjælken herhenne. Men 9 mm er jo altså også... Altså, det er et stort bord. Jeg prøver at vise jer det her. Så skal jeg bare lige have mine tænger her af. Så skal I prøve at se. Fordi det er godt nok nogle pæne, rene huller, jeg får lavet her. Selv på bagsiden. Der plejer jeg jo altid at skal stå med en fil bagefter og gøre det hele lækkert. Det behøver jeg ikke her. Så I får lige bagsiden først. Og så fronten. Og som vi snakkede om, så har vi altså et 5 mm, vi har et 7 og vi har et 9. Og hold op, det er jeg simpelthen nødt til lige at prøve at mærke det. Og jernet er lunt. Og bordet, jamen det er ikke engang lunt. Det plejer altså at være brandvarmt, når jeg har været igennem med et 9 mm almindeligt bord. Hold da op. Nå, ja. As advertised. Nu synes jeg, vi skal prøve... Nu skal vi prøve en håbhjælp. Og selvom I har måske synes, det gik lidt lang tid med at bore igennem det her. Vi skal altså lige huske, vi er også en centimeter nede i træet her. Nej, det er vi ikke. Vi er 3 centimeter nede og 2 og 2. Det skal vi altså også lige huske med, at det er, vi også er gået her i. Nu har jeg den her, og som I kan se, så er den lidt skæv. Det er jo fuldstændig irrelevant, når vi skal bruge igennem den. Så den synes jeg næsten lige, jeg vil prøve at se, om ikke jeg kan få sat fast her også. Og ja, jeg har sagt det i mange af videoerne, sikkerhed frem for alt. Så det, at jeg lige står og sætter sådan en her fast, det giver mig lidt mere ro i sjælen. Jeg har haft nogle uheld, og dem gider jeg sikkert her sidde lidt på kameraet, når I kigger på mig. Det sætter vi ned igen, så tror jeg, at vi hopper tilbage til... Så lad os prøve at tage et 6 mm. Det har vi ikke prøvet endnu. Hvis jeg kan få det op. De sidder godt nede i den her kasse her. Sådan der. Det sidder i. Så nu har vi altså 6 mm i.
Skal vi prøve at se, om vi kan komme igennem den her? Og hvis jeg kan det, så kunne jeg godt tænke mig lige bare lige lave et par huller, og så se, hvordan bordet det ser ud. Fordi der er ikke nogen grund til, at vi prøver med alle bordene. Så prøver vi lige at lave, se om vi kan lave hul med den her. Er klar? Ja, ja. Vi prøver. Hold nu op, man. Må der er nærmest ikke, der er ingen flossethed på bagsiden. Vi laver altså lige et mere. Prøv lige at se de her. Ja, de sidder faktisk over min jakke også. Prøv lige at se de spunder her. Mange af de bord, jeg har arbejdet med de sidste par år, der er det altså bare bitte små stykker, der er været ud af dem. Prøv lige at se her. Det her, det ser jo vanvittigt ud. Det ligner jo bare en skrue. Prøv lige at se. Ej, hvor er det imponerende. Godt. Det var et 6 mm. Jeg er nødt til at mærke det. Det er lunt. Det er lunt. Så bor normalt kogende, når du har været igennem sådan noget her. Det er så 10 mm tykt, det her. Det er 10 mm. Jeg ved ikke med jer, men det er meget, meget, meget sjældent, jeg bor igennem noget, der er tykkere end det her. Ja. Som jeg snakkede om før, det er mest været pladearbejde, karosseriarbejde, hvis jeg har lavet noget. Jeg synes, vi skal prøve et... Vi prøver lidt 8 også. Hvis det her det lykkes, så tror jeg, at den test, den kalder vi succesfuld. Men jeg skal nok lige vise jer hullerne bagefter. Men nu prøver vi lige at tage et 8'er og se, om vi kan komme igennem. Godt? Ja. Hold nu kæft. Den der spunder i hele værkstedet. Og de er simpelthen så fine at se på. Prøv lige at se. Hvad? Hold nu kæft, mand. Nå. Godt. Det var det. Og det var det. Lad os lige prøve at se, hvordan vi ser ud. Nu har vi 2 sekser, og vi har 1 8. Hullerne er tydelige for jer. Vi snakker 6, og vi snakker 8. Altså, jeg lavede nogle beslag til den bil her i 10 mm plade, 10 mm jern. For et lille års tid siden, med en anden maskine godt nok, og ikke på slag, og med almindelige bord til en almindelig boremaskine. Jeg ved ikke, hvor meget olie jeg har brugt, og jeg ved ikke, hvor længe jeg har brugt på at lave 4 8 mm huller. Nu har jeg lige lavet 2 sekser og et 8'er på den halvtid af, hvad det tog mig at bore 1. Men den halvtid kan ikke engang gøre det. Maskinen er jo selvfølgelig meget arbejdet. Men de her, må jeg kan ikke engang ane på spidsen, at de har været brugt. De har sådan en lille bitte bord for selv spids, som metalbord normalt heller ikke har. Nu skal jeg lige tømme den kasse her, der er selvfølgelig også spåner nede i den. Det var da fantastisk. Og bare lige inden vi kommer for langt, de andre videoer, jeg har set på dem her, der fortæller de, at du også kan bruge dem i træ. Og det synes jeg, jo det er lækkert, men det er ikke nødvendigt for mig. Men nu har vi prøvet dem, og vi har leget med dem. Den maskine her, ja, nu har vi lavet 2 videoer i streg på den. Før havde vi ingen. Nu har vi 2. Det er cirka 200% bedre, end det var før. Den kommer op på sin plads. Lad os lige se batteriet. Vi er stadig fuldt opladt. Så det har jo heller ikke kostet os noget strøm at lave det her. Hold nu op. Og når nu vi er ved det. De her, vi har lavet en hel video på dem. Jeg sveder lige nu,
Fordi jeg har godt en varme på her i dag. Der er ikke det, der minder om duk. Intet. Slet intet. Dem kan jeg have på. Hvis ikke det var fordi, at man selvfølgelig kan mærke, at man har nogle stænger herude i ørerne. Fordi det kan du jo undgå at mærke. Glasset er så klart, at jeg kan ikke se, mærke, om jeg har glas foran øjnene, eller om jeg bare brænder rundt uden briller på. Men de spåner her, dem er jeg altså. Specielt den her. Prøv lige at se. Godt. Det var de bord. Nej, det var det. Det var en test på de bord. Dem kommer jeg til at blive rigtig glad for. Jeg laver ikke så meget hjertearbejde herover, men de sådan et sæt her. Jeg tror nok, hvis jeg husker rigtigt, så koster sådan et sæt her en 400-500 kroner måske. Hvis de bor, de holder, og de kan blive ved med at bore noget, der ligner det her, ja, så er det penge givet godt ud. Jeg har lige stået og snakket med en makker, der fortæller om nogle borekasser, som de bruger, og de koster spidsen af en jetjager. Der er ikke nogen garanti, der er ikke noget, og de er kun titaniumkoatet i spidsen. Og han sagde, at han var ikke imponeret. Nu kan jeg så sende ham et link senere til den her video her og sige, prøv lige dem her. Det duer. Hvad skal vi lave en video på næste gang? Hold nu op, jeg har spånet over det hele. For det kan jo ikke færdigt med de videoer her. Jeg synes, det er hyggeligt at lave. I synes, det er hyggeligt at se på. Tror jeg. Håber jeg. Så de er endt helt her over spånerne også. Prøv at se, de ligger over på bordet også. Og jeg går og jogger rundt i dem. Nu har vi lavet en video på, vi har både på kniven her, vi har på de her bord, vi har på de nye bord, vi har på skruetrækkerne, vi har på brillerne, som hænger her i tonet, og jeg har dem både klar. Vi har slagskruemaskinen. Ja, jeg tror, hvis jeg har mulighed for at få fat i det, jeg gerne vil have fat i, så kunne jeg godt tænke mig at lave en video på sådan noget top 5 over de ting. Så lad os nu sige, at du er en nybegynder, og du skal starte med at have værktøjer, du skal i gang med at bygge noget. Så kunne jeg godt tænke mig at lave en top 5 over, hvad jeg synes personligt er de første 5 ting, du skal investere i. Men det kræver, at jeg kan få fat i Milwaukee snart, der kan levere nogle bitte små ting, som jeg ikke tror er landet på dansk jord endnu. Og jeg ved ikke, om de lander. Jeg har ikke set noget på det, jeg har ikke hørt noget på det. Jeg spurgte en forhandler i sidste uge, og han kendte intet til det, til trods for, at han vidste alt om Milwaukee. Så men nu har jeg lavet 2 videoer i weekenden. Det må da også være nok for lige nu, må det ikke det? Vi får lavet noget mere. Kan I have en dejlig weekend derude? Hej.